Say, my name is. Nu prøver vi lige. Alicia, vil du prøve med mig? Vil du prøve? Så siger jeg, hello, my name is Charlotte. Så skal du sige, hello, my name is Alicia. Ja, rigtig flot. Tror I kan finde ud af det? Ja. Skal vi ikke lige prøve? I bliver siddende, og så kommer vi voksne rundt og siger det. Ikke også? Så skal I sige det igen. Okay? Vi hjælper jer. Okay. Vil I være med til at gå en smut rundt her? Hello, my name is Frank. Hello. Hello, my name is Hannah. Hello, my name is Så var vi på CV. Hello, my name is Hannah. Hello, my name is Rune. Hello, my name is Hannah. Hello, my name is Rune. Hello, Clara. Det lød helt rigtigt. Hello, my name is Rune. Hello, my name is